Kommer de eller hvad? Johnny, hold den der. De kommer nu. Boys, de kommer fra venstre! De er helt deroppe i garagen. Ja. Der kommer rigtig mange bagfra! Hvor mange er de? Deroppe. En nede. De er i Spawn Ø, er de ikke? Hvad siger du? Ja, de er nede til Spawn Ø, er de? Ja, de er nede ved Spawn Ø. Fy. Lige fremme, Nikolaj! Bag bilerne der! Ja, det er bare overhovedet i Bengborg. Jeg tror bare, de holder... Bengborg? Ja. Jeg tror ikke, de kommer op lige i forløbet. Så hænger vi bare ud i. De er oppe ved Sandhold. Ja, ja. Altså, den der? Hele vejen op. Nå, jeg er oppe ved garagen. Ja, den ved indgang hedder garagen, kalder vi. Okay. Oh, shit. Oh. Op i bilerne. Ja. Oh. Ja. Hvad sagde han? Rød? Det er tæt på, er det ikke det? Jo. Har I styr på hegnet? Ja. Oh. Lidt længere op. Er du over i Dannebro? Ja. Vores to mand over i Dannebro, og så kommer de ned ved vores front. Okay. Pretty much. Og så er der nogen, der sagde rød. Okay. Kan vi overhovedet se dem herfra? Nå, de har drengene der. Wow. Hvorfor går de væk? Han er nødt til at sige eller andet ting. Nå. Vi skal bare holde dem. To mænd er rykket fra den blå bil. Venstre. Venstre. Han er ikke ved siden. Vi har to randoms hernede. Daniel står også over. Hvad? Daniel han står derovre. Med LMG? De er nede ved hjørnet! Og 2, 3, 4, 5. Bare lad dem stå i regnen, det er fint nok. Vi går helt langs hegnet. Daniel, langs hegnet! Langs hegnet, drenge! I to der, langs hegnet! Preserve your ammo! Nej, det er præcis. Altså, de hygger rigtig op for julen. Ja, de hygger sig deroppe, ja. Jeg ved ikke, om damen var ramt der. Kan du også ikke? Ja, nej. Den dur ikke, tror jeg. Åh, han er noget. Hvorfor går du væk fra din hånd? Hvorfor gik han så langt væk? Han bliver skudt og skik ham væk. Ja, han kommer også. Jo, vi har mistet to mand på venstre fløj. Daniel er nede. Er det en, der skal blive ind i basen, eller? Ja, det er jo. Hvor er det? Han står lige her. Han skal ned, eller? Jo, bag den tønde. Det er lidt risky. De står lidt midt ud af det hele. Vi har nogle af vores løber i grøn blå. Vi mister en mand på det, det er lidt nederen. Ja, nej, han klarer det sgu. Hvor er de henne? Er de oppe i safe eller? De kommer! Vent!
Bag eller foran jer? Kom bagfra. Hvem var det? Kan du se det? Det er deres, der kommer bagfra. De er, bag, er det Goons eller? Nej, det er nogle andre. Ja, vi har den. Har I øje bagfra? Vi har fronten her. Vi har fronten. Bare hold op bagfra. Han døde sgu. Der. Kan du se ham? Nej, han løb... Åh, for helvede. De kommer derovre nu. Han løb lige forbi os. Han er der. Bag hånden, jeg ved det. Jeg ved det. Jeg har en sygepresse på, tre mand! Ej, han er jo... Så skyder han igen. Hallo? Hallo? Hey, der kommer en langs hegnet nu derude. Jeg kan ikke se ham endnu. Så lige ude for min her, i valgtræet og bakken ned der, ikke? Kom her, kom til. Hvad? Han er bag træet? Ja, godt skud! Fedt! Han? Jeg kan ikke se min skid. Fuck, godt skud. Står der en bag træet her foran os? Hvad er noget? Kenneth? Ja? Kan I se nogen på den? Nej, jeg kan ikke se noget. Nå. Vi skal ikke ofre flere på de derude. Glæder. Jeg ender lige, at vi kan plage. Ja, hvor er revivor? Ved vanddunken. Der står bare en, der er død. Altså lige der, eller? Ja, lige bag den her dunk. Der er for mange grene, mand. Ja. Åh, kæft, den skyder. Hvem er det der? Hvor er det, I kæmper med? Så vi har sikkert tæt op på det der marken lige der. I mellem grønt og marken. Fjender, ser I ikke også? Bare du har min ryg, John. Der er en til nede. For tu. Nikolaj! Jeg tror ikke, du er døde. Er I døde? Jeg holder altså bare højre med, eller øjne højre. Er Nikolaj og Lukas op? Nikolaj er nede. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeg er ikke fucking høj nok til at stå her. Skal jeg bukses i dig, eller hvad? Bare, hvis jeg bare lige var 10 cm højere, så havde det været perfekt. Er nede, en nede. En nede på højen. En nede. Kom og hvor blev Søren dræbt fra? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Han sidder oppe i bro. Okay. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 7, 8, 9, 10. Det er fint på løbet. Ja. Gud der, lige fremme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hvor fanden blev jeg skudt fra? Uden bot råber de. Hvad fanden er der? Nede, endelig! Du fik mig lige på hånden, Pico, dit svin! Øj, hvor er det her for et kring, mand! Bro! Okay! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! 6, 7, 8, 9, 10! Jeg holder her, jeg holder her. Martin, her fanden så du det. Hold øje med broen.
lige bag jer! Bag jer! Bag jer! Gennem lige bag jer! Ja. 1, 2, 3, 4, 5... Husk lige at skyde over vinduet, fordi I rammer vejen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Hit! Godt herop! Død mand! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Bare skal jeg komme og sige det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Vi får en Johnny. Kom nu. Ej, mindre du det der? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Ej! Fuck, hvor er det uden?